Men jeg tror i virkeligheden, i Nordjylland skal vi ikke sidde og hverken vente eller håbe på, at væksten kommer til os fra København. Altså, vi skal være i stand til at skabe væksten selv. Og det tror jeg på mange måder også passer meget bedre med vores selvforståelse i Nordjylland. Og det handler om, hvis man sådan skal prøve at være helt bumkonkret, så handler det om for eksempel at kigge på, hvad er det for nogle erhverv, som gennem generationer har skabt vækst og arbejdspladser og sådan set bogstaveligt talt brød på bordet til nordjyderne. Det er et erhverv som turisme, det er et erhverv som landbrug, og for begge de to erhverv er det bare gældende, at politikerne har truffet en række af forkerte beslutninger, som har gjort, at udviklingen er gået i stå, den faktisk er gået den forkerte vej. Så man kan godt være konkret i forhold til at sætte gang i nogle vækstinitiativer, som gør, at vi i Nordjylland selv kan opretholde vores vækst og udvikling, i stedet for, at vi skal sidde og vente på og håbe på, at der kommer nogle statslige arbejdspladser, eller noget mere kommunal udligning, eller hvad ved jeg.